Vi har sendt Peter og Jane på datingkursus. Jeg synes godt, det kan være en udfordring at have mod til at tage det første skridt. Se, hvad de har lært, og se, om det giver pote i baren. Cirka hver tredje dansker er som sagt single, og to af dem sidder med her. Velkommen Jane og Peter. Tak. Allerførst, inden vi snakker videre, så skal vi lige lære jer lidt bedre at kende. Jane er 49 år, arbejder i en bank og har været single i 8 år. Jane vil gerne have en kæreste, fordi hun savner at have en tæt relation til en mand og en at kysse på. Peter Hansen er 44 år, IT-konsulent og single på andet år. Peter vil gerne have en kæreste og ønsker sig en kvinde, der har masser af energi og et glimt i øjet. Jane, hvorfor er det, at du stadig er single? Ja, godt spørgsmål. Det skulle man måske spørge mændene om. Ja, det vil jeg også nok sige. Helt ærligt. Altså, hvad sker der? Jeg vil i hvert fald rigtig gerne have en kæreste, ja. Så det er ikke bevidst, at det er sådan. Det er ikke bevidst, at det er sådan. Peter, hvad med dig? Hvorfor tror du, du ikke har en? Jamen, det er bare tidens tand, og det er sådan, som det er lige nu. Ja. Hvorfor vil du gerne have en kæreste? Jamen, det er da meget rart, som eksempel, at have en og sidde i sofa med fredag aften og køre en kasse flødeboller ned med. Det, der... det lyder hyggeligt. Ja. Ja, det kan også. Jane, hvad er det for dig? Jamen, lidt at være noget for en, og en, som er der for mig. Ja. Så et godt partnerskab. Ja. Og vi har jo sendt jer på sådan et datingkursus, og hvad I så fik ud af det, det skal vi se lidt senere. En af grundene til, at vi er lidt dårlige til det her med dating i Danmark, det er faktisk, at vi ikke er så gode til den her situation, face-to-face-kontakt med et nyt menneske. Jakob de Lichtenberg, velkommen til. Du er dating-ekspert. Hvad er det, vi har svært ved? Jamen, man kan sige, at der har været en masse nye tendenser, hvor vi har udviklet, at man kan netdate og derfor møde hinanden, hvor man kun har snakket online, og der er en masse sociale medier, hvor man kan møde hinanden. Og en af problemerne er, at det har faktisk ikke gjort os bedre til enten at komme i kontakt med hinanden, eller møde hinanden for første gang, når vi så faktisk er offline, ansigt til ansigt. Jane, det er jo blandt andet noget det, du slås med. Hvad er det, der er svært for dig, synes du, i at tage en kontakt til et nyt menneske? Ja, men altså, det er jo ikke så meget i situationen i forhold til sådan almindelig hverdag, men det er mere, når det bliver alvorligt i forhold til, at man har noget at glemme, og man gerne vil i kontakt med en i forhold til at etablere en kontakt. Det synes jeg er svært, fordi man også, kan man sige, skal kunne acceptere en afvisning, at det ikke lige lykkes. Er det det, der holder dig tilbage? Ja, synes jeg. Peter, hvad er din hurdle, hvis man kan sige det? Nå, men jeg synes, jeg bruger for lang tid, hvis jeg ser på en, som jeg godt ville på hvad det date med, for eksempel, så kan jeg godt bruge lidt for lang tid. Og så derved måske slet ikke gøre noget ved det. Mm. Men altså, så var det jo, vi sendte jer på sådan en lille workshop med Jakob, og skal vi ikke lige se, hvordan det foregik? Kom her. Jamen, velkommen til den her workshop i dating og psykologi. Der er ligesom tre punkter, vi skal igennem. Det første punkt, det er det, vi kalder åbningsudspil. Altså, hvad er det, der går til, for at vi får kontakt med andre? Og det andet er så den gode samtale. Hvad er den gode samtale? Og det tredje, det er dates. Altså, eller første dates måske mere præcist. Hvad er en god date? Og hvad skal der til på de her dates? Inden vi går i gang, så vil de høre med en enkelt ting, og det er, hvad synes I selv er jeres største udfordring i dating, det er? Jeg synes godt, det kan være en udfordring at have mod til at tage det første skridt. Det er det at få etableret kontakten. Jeg kan høre, at I begge to gerne vil have, at det er lidt lettere at komme i kontakt med folk, og derfor så har jeg taget nogle Lego-figurer med. Det første, som er det absolut bedste tidspunkt at møde andre mennesker, det er lige, når man kommer ind i et rum. Så hvis du kommer herhen, så det nemmeste er at gå hen og sige, hvis der nu er et tomt bord herovre, så er det faktisk bedre at spørge og sige, må vi stå her? Ja, ja, det må jeg godt. Og så kan man sige, så er der forskellige grupper af mennesker, man kan spotte ind. Om man er mand eller kvinde, så er der nogle mennesker, som altid er gode at gå hen og snakke med. Det er dem, der står alene. Men prøv lige at komme herop. Der. Vi har forskellige personlige sfærer. Prøv at sige til mig, når du føler, at nu står jeg for tæt på i forhold til, at vi skal snakke sammen. Nu begynder du lige at... Ja, det er normalt en armslængde altid. Og der er simpelthen noget med zoner, og det er simpelthen bedre at begynde at snakke med folk i vinkler. Hvis jeg kan få nogle skruvinger, så kan jeg sådan komme ind, og vi siger, ej, har du set det over et eller andet? Vi kan komme meget tættere på hinanden og skabe meget større nærhed, uden at det bliver sådan... Wow. Start med, at samtalen ikke er det, der foregår mellem jer. Men der vil være masser af spil. Der vil være masser af påspil, ikke? Fordi at vi er alligevel så tæt på hinanden, at vi kan ikke komme udenom hinanden. Ikke? Det var så en introduktion til psykologien i dating, og med en masse teknikker om, hvad man kan gøre det lettere, når man skal ud og date. Spændende. Peter, hvad tænkte du om det, Jakob han sagde til dig?
Jamen, det var lidt interessant, synes jeg, fordi at det her med det positionering, det var en rigtig god ting at vide. Og noget af det ved vi jo godt i forvejen, og vi gør det bare. Men det var interessant at se, hvordan det rent faktisk også virkede, som vi jo så også måske ser senere. Noget så enkelt som, hvor man placerer sig i forhold til andre mennesker i et rum. Jane, hvad fik du ud af det, som Jakob fortalte om? Jamen, jeg fik rigtig meget ud af det. Dels det der kærlige skub bag til at komme ud over rampen, og så bare simpelthen gøre tingene, men også psykologien i det, og netop positionering, som Peter nævner. Det synes jeg var rigtig godt. Og efter det her, så sendte vi jo altså ud i nattelivet og fulgte efter jer med et kamera. Hvordan det gik, det kan vi se lidt senere. Der er tre ting, du aldrig må gøre, når du er på date. 1. Nævn aldrig en ekskæreste. 2. Undlad at sige negative ting. 3. Er du en mand, må du aldrig forsøge at slippe for at betale. Tilbage til singler og dating, fordi det er sådan, at hver tredje voksne dansker ingen partner har. Det har I heller ikke. I har været på dating session, kan man godt sige, hos Jakob. Og Jakob, udfordringen for både Jane og Peter var det der med at tage den første kontakt. Så inden vi ser, hvordan det gik i nattelivet, hvad var det så for nogle helt konkrete råd, du gav dem? Altså, som man også så på videoen, så snakkede man om, at man skulle positionere sig i forhold til at komme i kontakt med andre mennesker. Og så er det her med, at man hurtigt kan komme til at blive bange for at simpelthen snakke med andre mennesker, med en social angst. Man er jo bange for at blive afvist. Ja, man er simpelthen bange for at blive afvist. Det er sådan også rimeligt nok. Og det er jo netop, hvordan kan man så positionere sig på en måde, så afvisningen måske er nemmere, eller det ikke gør ondt, eller så videre. Og så snakker vi lige om det her med, hvad som Peter, han skulle måske arbejde lidt med, at han skulle måske ikke prøve at overtænke det, så bare prøve at reagere hurtigt, prøve at sige inden for 3 sekunder, så gør det, du tænker, du vil. Og Jane skulle måske arbejde lidt mere på at flytte og få skabt noget, sådan, så nogen kunne tage initiativ. Og det var sådan de råd, som jeg kom med. Jeg ved, du har givet hende noget meget konkret med, hvordan, fordi det kan man godt sige, hvordan flytter man? Altså det har du faktisk også hjulpet, Jane. Ja, altså vi snakker meget om hvad for nogle signaler, der sådan skaber lyst i virkeligheden. Og hvad er det for nogle signaler i flytting? Og der er også noget, der hedder preening, altså som er et meget tydeligt signal for kvinder, at de vil godt have opmærksomhed ved at kaste med håret, eller de sådan løfter retter på noget på tøjet, eller sådan roder med håret, og samtidig med de smiler og kigger på en, så man måske blotter nakken. Det er rigtig flirty signaler for kvinder. Det er svært, når man er mand, så ser det lidt fjollet. Jeg synes, du ser meget, meget sød ud, når du gør det. Jeg selv har fået lidt lyst til, at vi kunne gå ud og drikke en kop kaffe. Ja, det kunne vi godt. Super godt. Men inden for 3 sekunder, du gør det. Inden for 3 sekunder, så går det. Men prøv her, Jacob og Jane og Peter, vi har jo fulgt jer så med lidt skjult kamera, hvor I simpelthen vågede jer ud i nattelivet og skulle prøve nogle af de her gode ting, som Jacob har givet jer. Og lad os lige prøve at se nogle af de billeder her. Vi starter med dig, Peter, her. Kan du ikke prøve at fortælle, hvad der sker på den aften her? Så der og Jane, I går jo så ud sammen. Det er jo også en meget, meget fin ting, så I ligesom ikke sidder alene ved et bord. Men hvad sker der så? Jamen, jeg tog det råd, som Jacob han sagde til mig, ud over at spise sådan en hel kasse paragurt, så fik jeg med det samme, så fik jeg faktisk med det samme rette henvendelse til de her 2 piger, som nu sidder dernede. Og det gjorde jeg bare ved at spørge, om de kendte stedet her, og så var der ellers gang i en meget naturlig snak efterfølgende. Ja. Skønt, altid også. Jamen, det gik jo rigtig, rigtig godt, og så skal vi jo faktisk også lige se lidt på dig, Jane, fordi vi var også med dig i byen og se, hvordan det gik, og lad os lige prøve. Prøv at fortælle, hvad sker der her? Ja. Jamen, kommer du, så du har også en med. Ja, og så ind på en bar og stille mig op i baren med det samme, og med siden til, som Jakob også har lært mig. Og så begyndte jeg ellers bare at snakke med dem, og de var super søde og mødekommende, og det gik rigtig godt. Og hvilke råd, altså hvor meget tænkte du på de råd, Jakob havde givet dig? Jo, men det tænker jeg en del over, ikke? Fordi jeg var jo for at lære, for at prøve tingene af, så det synes jeg. Og gjorde du specifikt nogle af de ting, som han havde sagt til dig, at du skulle gøre? Ja, men det der med at stille mig med siden til, hvor det er nemmere at snakke sammen og få rodet mig i håret. Og der laver du det med håret, ja? Ja. Okay, godt, ja. Fantastisk. Nå, jamen. Hvordan var det så? Altså, nu kan man sige, det er jo en lille empirisk undersøgelse, vi har lavet her. Men hvis du sådan hurtigt skal give en vurdering på det her grundlag, Peter, hvad vil du så sige, du har fået ud af det? Nå, jamen, altså jeg synes, altså det her helt klart med det positionering, men også det her attack hurtigt, altså lad være med at være så meget i defensiven. Jeg kunne godt bruge rigtig meget tid på at tænke, hvordan jeg skulle gribe den her serien. Og tør jeg, eller skal jeg? Ja, ja, lige præcis. Ikke? Og hvad siger hun nu, og hvad siger hun ikke? Og muligt. Nu bliver jeg ved med at sige det der positionering. Kan du ikke lige prøve at vise det en gang til? Og jeg skal lige beklage, at der er damerne er i bikini, de der figurer. Det var, hvad vi kunne få i legetøjsbutikkerne her i nærheden. Prøv lige at vise det der med at positionere sig, så nederlaget ikke bliver så stort. Hvad er det? Det handler i virkeligheden om, at det er nemmest at falde i snak, men nemmest at stå tæt på. Fordi hvis jeg står her som mand og ser, der står en af bikinipigerne, har jeg fundet ekstra godt øje til, og så skal jeg gå hele vejen herover, så kan det for det første være, at de har lukket sig sådan lidt inden, og så
så kan, har jeg ligesom kun en åbning, jeg skal ligesom skubbe op, og så bliver det sådan, der er meget på spil her, og alle kan se, åh, nu bevæger han sig over, nu er der noget på spil. Og der er lang vej hjem, hvis du får... Hvis jeg nu i stedet for, nu står pigerne her, kan tage mine venner, og så ligesom få bevæget os hen, så vi står tæt på hinanden. Der er også noget med, hvilke vinkler man står i, eller vinkel i. Altså, sådan nogle skrå vinkler er nogle gange bedre end sådan nogle, nu stiller jeg mig lige her foran, og det bliver meget sådan konfrontatorisk, for det er her, vi har stereosyn. Så det er der, hvor afstanden til, hvor rart, vi synes, det er, folk er på. Så ikke lige op i hovedet på folk? Faktisk stille sig lidt ved siden af. Hvis jeg står ved siden af Jane her, ikke, som vi også kunne se, så kan jeg godt stå og snakke med hende sådan her. Men det øjeblik, jeg gør sådan her, så bliver det meget sådan, hvor, nu står du lige op i ansigtet på mig. Men det vil sige, at hvis jeg nu står her, så sker der noget dynamik i sådan en gruppe af kvinder, hvis det nu er bikinipigerne. Og så venter jeg lige til, at der kommer et eller andet, og så kan jeg da måske lige spørge, hvad synes I om et eller andet, vi står og snakker om? Og så er det meget mere naturligt, og der skal ikke så meget til. Så har man positioneret sig tæt på, og man kan både stille sig i det rigtige vinkler, og man kan nemmere komme i kontakt med folk. Og det betyder vel også, at den afvisning, som vi alle sammen er så frygteligt bange for, hvis den nu kommer, så føles det heller ikke så meget som en afvisning. Nej, det gør det heller ikke. Hvis man ligesom tilfældigt er kommet til ikke at stå. Ja, men det kunne være, hvis altså, vi ikke snakke med sådan. Så snakker vi bare videre her. Det vil ikke gøre andet. Så. Man kan også hurtigere vende sig væk, tænker jeg på en eller anden måde. Ikke? Fordi hvis man står lige, så er der langt ligesom fra at flytte sig helt væk fra en person. Hvis man står med siden til, så er man hurtigere væk. På spil, for det handler også noget om, at man ikke må lave for store investeringer i starten af dating. Altså hvis jeg nu kommer hen og sagde, hej, nu snakker jeg med dig, og så kommer I væk fra jeres veninder, hun står og kigger. Hvad skal der? Hvad tænker mine veninder nu? Og så videre. Her der er det jo bare sådan en, når I kan lige svare på et spørgsmål, og så er der umiddelbart ikke mere på spil, så kan man altid lave mere, ikke? Så kan man jo vække interesse og så videre. Men det er godt at starte småt, og det gælder jo også på rigtige dates. Altså, man skal heller ikke starte med for stor en date. Mm. Hvad synes du, Jane, om de her tips og råd, du har fået? Har det forbedret din præstation derude på, på det? Det synes jeg helt klart igen, det der kærlighedsskub bag i, og nu er jeg bare ud over stepperne og tage noget mere kontakt. Men føles det, altså det der med, fordi du har jo været nødt til, og Jakob har været nødt til at sige til dig, du skal simpelthen flirte noget mere, Jane. Du er nødt til at bruge alle de der, hvor meget tænker du, står du hjemme foran spejlet og gør det? Eller nej, det har jeg måske ikke lige gjort, men jeg er i hvert fald bevidst om det. Ja, at du skal simpelthen til at rode dig i hårbollen og noget mere. Rode af nakken og eller halsen. Er det ikke og, i hvert fald, hvis jeg er interesseret. Ikke? Ja, lige præcis. Ja. Og Peter, du skal jo tage noget mere initiativ, noget hurtigere i hvert fald. Og hvordan er det? Det tænker jeg jo, altså, fordi det kender jeg i hvert fald godt, det der med, at man tænker lige, skal jeg eller skal jeg ikke? Altså, den synes jeg må være hård. Hvordan har det været at simpelthen bare køre på med det samme? Jo, det har været godt, altså, og det har også noget at gøre med, hvor man er lige præcis den dag og på det tidspunkt, hvor man nu er der. Men det synes jeg synes faktisk, det fungerer. Det er ret godt, må jeg sige. Fedt. Det er skønt at høre. Og vi kan jo sige, altså der er jo... Ja. Faktisk spurgte vi jo i starten, om der var nogen af jer, der kunne sådan, have lyst til at lære Peter eller Jane lidt bedre at kende. Og vi har faktisk fået en hel del henvendelser på vi Facebook. Vi kan sige, der er rigtig mange der rift om jer på Facebook. Det er godt. Man kan stadigvæk nå at skrive ind. Jeg skal bare høre helt kort til sidst, Jakob, det der med, som du også siger, initiativ. Hvem er det, der skal tage det? Er det manden? Er det kvinden? Er der et eller andet helt ja, klogt og grundlæggende, man kan råd. Sige om det her på faldrebet? Selvfølgelig, alle kan jo gøre alt. Det skal man huske på. Der er, på den måde er der ikke nogen regler. Men man kan se, at klassisk set, så kvinder... De er gode til at skabe initial kontakt, det vil sige, at de sender blikkene, der gør, at manden tænker, nu skal jeg gøre noget, og giver ligesom tilladelse til det. Og der er et råd til kvinder i øvrigt, at husk nu på, at mænd de er ikke så gode til at forstå jeres signaler. Så derfor må I godt overdrive lidt. Altså, jeg er præcis en virkelig smiler. Ja, ja. Der er nogle forsøg, der viser, hvis man bare kigger en enkelt gang og smiler meget. Og sådan noget. Man skal lave en virkelig bred landingsbane til de der mænd, så de tør og ikke sidder og optræder sig selv over tæerne. Tusind tak, fordi I kom. Held og lykke derude. Og så skal vi jo lige sige, Sten. Ja, vi skal sige, at Jakob han sidder klar til at chatte her inde på godtv2.dk mellem 19 og 20. Så gå derind, hvis du har flere spørgsmål. På gensyn.